Velkommen til. Det er en stor fornøjelse at byde velkommen til byrådets årlige hædring af idrætsudøvere. Vi skal hylde de mange, der i 2014 har vundet medaljer ved mesterskaber. Vi skal i bedste Oscar-stil udløse spænding om, hvem der skal hyldes som årets talent, og hvem der skal hyldes som årets frivillige lærer. Og traditionen med sportsopvisning skal vi naturligvis ikke snyse for. I bedste foreningstradition indleder vi med en sang, og det er den, der her Livstræet. Og det må jo lyde ekstra smukt i år, hvor vi har Strib Skoles kor til at synge for. Endnu en gang velkommen til, og teksten er her. Til koren. Vi skal her i aften se opvisning af en idrætsgren, som jeg er sikker på, at rigtig mange af jer har prøvet derhjemme i haven. Det gælder ikke mindst de lidt yngre årgange. Jeg er lige så sikker på, at der ikke er ret mange her, der live har set transmissionssporten på et klubplan. Man har højst set nogle korte klip i tv, for som en af de såkaldte mindre idrætsgrene er det ikke den, der har mediernes store opmærksomhed. Det til trods for, at det er en spektakulær sport, der stiller store krav til udøvernes balance, til deres teknik og timing. Forklaringen på, at det ikke er så udbredt en sport, finder vi måske først og fremmest i, at der stilles store krav til udstyr og endnu større krav til kvalificerede instruktører.
For det er en sport, hvor sikkerheden skal være højsæt. Det tror jeg alle bliver overbevist om, når vi ser springerne fra strib, udspring og trampolin give opvisning for os. Så velkommen til trampolinspringerne. Modern er jeres. Ja, og jeg vil starte med at sige tak, fordi I vil komme herud til os i år og kigge på, hvad det er, vi render og laver sådan til hverdag. Og vi har 10 springere med her, og den yngste er 8, og den ældste er 13 år. Og vi vil gå i gang med at vise jer fra starten af nogle enkeltspring, så vi lige kan fortælle jer lidt om, hvad det egentlig drejer sig om det her. Værsgo, springer. Og det første, vi vil se, det er nogle saltospring, og den første, det er en sammenbøjet forlænssalto. Vi tager de forlænssaltospring først, og vi skal se dem som sammenbøjet og hoftebøjet, og det vi kalder en trekvart salto. Men vi starter med en sammenbøjet forlænssalto, og det er Frederik og Nicoline, der vil vise os sådan en. Værsgo, Frederik. To stykker til hver. Ups. Ja. Det kan jeg smide. Og Nicoline viser også den samme. Stage og Josefine til at vise forlæns salto, men som en hoftebøje. Og det er Emma, vi ser først. Jeg kan se med strakte ben der. Forlænden springer meget svært at lande i, fordi man lander blindt. Man kan ikke se duen, før fødderne de er i. En forlænden salto laver man ikke strakt, fordi det er næsten umuligt at lande lige på benene. Men derfor så, laver man det, man kalder en trekvart forlænden salto, og den lander så på ryggen. Og det vil Emma og Gustav vise. Så prøver vi lige at sætte to springe sammen nu her, og det er den trekvarte forlænds salto, vi har set, og så er det, vi kalder en ball out, det er en salto fra ryggen af. Det viser Gustav og Emil.
går vi til de baglænsspring. Der er det ligesådan de samme bøje, vi starter med, og så kommer den hoftebøje og bestrakte. Det er Nicoline og Mie, der vil vise os den samme bøje baglæns. Laura blev fynsmester her sidste uge i U12-rækken. Så er det Gustav, han viser os også en fri øvelse. Gustav var 10 år, og han blev fynsmester i U12-rækken for drenge. Og så er det Josefine, der også viser os en fri øvelse. Josefine, hun er 12 år, hun blev nummer 5 i uge 14-rækken. Og så er det Emil, der viser den sidste af, hvad hedder det, de indlægsserierne. Og han viser en fri øvelse. Emil er 13 år, og han er også fynsmester i uge 14 for drenge. Så vil vi lige slutte af med at lave en meget vanskelig disciplin. Det er det, vi kalder synkronspring. Det er Mie og Laura, der lige vil prøve at køre den øvelse, de skal køre til DM her om en måneds tid for springere under 12 år. Værsgo. Det var så det, vi havde tænkt os at vise i dag, så vi siger endnu en gang tak, fordi I vil kigge på os. Tak til... skal vi ikke give en klapsalve ud? Det var en utrolig flot opvisning, og jeg synes, de viste på bedste vis, hvad en trampolin kan bruges til.
Ja, man ser jo næsten med hjertet helt op i halsen, når de med deres kraft og teknik svæver helt op under halvtaget. Det var altså i år, hvor vi var her i Strib og se trampolin. Sidste år var vi i Ejbyhallen og se bordtennis. Forrige år var vi i Nåby og se brygning. Og for 3 år siden var vi i Ylderhallen og se gymnastik. Jeg har ikke lavet nogen aftale med nogen endnu til næste år. Så hvis der ser en sportsgren dernede, der vil gerne vise deres sportsgren næste år, så kan I ringe til Rikke ude i skole- og fritidsforhandling eller Mette Engelsson på borgmesterkontoret. Så vil vi prøve på at tage det med i vores overvejelse næste år. Efter det, vi har set her i aften, er det vist ingen, der er i tvivl om, at der er forskel på at hoppe på en havetrampolin og på at dyrke trampolinsporten. Jeg kan godt forstå, at det for udøverne er en fascinerende idræt. Idrætten, det er den, der bringer os sammen her i aften. Idrætten, det er den, der er med i mange forskellige sammenhænge, og som bringer mennesker sammen. Idræt kan til med ved de helt store begivenheder nærmest samle hele nationen. Det er der ikke meget andet, der kan gøre her i Danmark. Det viser noget om den centrale placering, idrætten har i vores tilværelse og i samfundet i det hele taget. Når I idrætsudøvere er samlet her i aften, så er det jo fordi idrætten betyder så meget for jer, at I fighter for at nå nogle mål, som I har sat jer. Fighten for at nå nogle mål er en væsentlig del af idrætten. Det er en fight, der har flere dimensioner. Når ordet fight, kamp, bliver nævnt, ja, så vil de fleste nok først og fremmest tænke på kampen mod andre. Og ja, når man stiller op til dyst med andre, så er det også for alvor dømt kamp. Det er til med sådan, at det ikke spor sjovt at være med, hvis der ikke bliver kæmpet fra begge sider. Smagen af sejrens sødme er nu engang bedst, når den er opnået ved hård kamp. Og man får kun et ærefuldt nederlag efter at yde alt det, man kan. Idrætten rummer også en anden kamp. Det er den kamp, man har med sig selv for at blive bedre. Kampen for at få bedre kondition, større styrke, bedre teknik. Alt det, der er med til at give bedre fysisk og psykisk velvære. Kort sagt, overskud til at præstere bedre i dagligdagen og i idrætten. Lad mig give jer et par eksempler på denne kamp for at blive bedre. Eksempler kommer fra 2 forskellige, vidt forskellige niveauer i idrætten. Den første er en samtale, som jeg tilfældigvis overhørte for et stykke tid siden. Det var maratonløberen, da en ven blev spurgt om hvilken tid han stilede mod i det næste maratonløb. Ja, han stræbte efter at komme ned under 3 timer for de 42 kilometer. Bestemt en pæn tid. For vedkommende løber var det virkelig noget, han trænede og kæmpede for. Og så var der endda ligegyldigt, at de bedste løber kom i mål næsten en time før. Selv med flere tusind løbere i feltet, kæmpede han først og fremmest for at nå det mål, han havde sat sig. Det var en kamp mod uret og ikke mod de andre. Det andet eksempel, det drejer sig om en lille knægt, der allerede som 3-årig begynder at sparke til bolden ude i haven. Det bliver ret hurtigt til en mere målrettet leg med bolden. Timer bliver brugt og bliver fortsat brugt på at øve det perfekte spark. Målet var at blive en af de bedste i verden til at udføre det spark. Det var et stort mål, og målet er nået. Få kan som ham udføre et frispark, som skaber panik i et hvert forsvar. Så I han ramt overliggeren går på Wembley Stadion. Det var ærgerligt, at han ikke lige satte et par millimeter længere ned. Og I kender ham alle sammen, for vi er stolte af ham i byen. Christian Eriksen. Og han blev heldigvis ved. Det var en, der også satte sig nogle mål. Og vi håber, at han har flere mål foran sig. På baggrund af de uhørte begivenheder, der fandt sted for et par uger siden, er der mange, hvor der mange siger fremført synspunkt om,
hvad der er de bærende kræfter og værdier i vores samfund. De værdier, der for os er umistelige. Næsten alle har lagt vægt på begreber som lige muligheder, åbenhed, nærhed, tillid, omsorg til andre, gennemskuelighed. Alt det, der er grundlaget for vores demokratiske opbygning af samfundet. I vores fælles forståelse af et demokratisk samfund ligger det helt grundlæggende, at vi er ligeværdige, at alle har mulighed for at være aktive deltagere, at vi har et fælles ansvar for, at det fungerer. Hvis det kun var flotte ord, der blev sagt ved skoletaler, så var det jo ligegyldigt, men sådan er det ikke. Et meget synligt bevis på, at det fungerer, er det stærke og rigtig stærke foreningsliv, som vi har her i vores kommune. Det er meget tidende, at det sidste år var ikke mindre, nu siger ordet, 14.404 registrerede foreningsmedlemmer i Middelfart Kommune. Skal de ikke lige have et klapsalve alle 14.404? Findes der et bedre udtryk for, at fællesskab, aktiv deltagelse, ansvar for hinanden, nærvær, det er en helt integreret del af vores tilværelse? Jeg tror det i hvert fald ikke. Det er også en væsentlig grund til, at vi fra byrådets side ved et arrangement som det i aften, vil vise vores store respekt for det store, frivillige arbejde, der foregår i hver enkelt forening. Stor tak til de mange frivillige, der år efter år gør en kæmpe indsats i dagligdagen. For det er netop jer, der skaber nærvær, I skaber trivsel, og så skaber I også resultater. Det sidste får vi dokumenteret, når vi om lidt skal hylde ikke mindre end 173 medaljevindere, 30 flere end sidste år. Så jeg vil slutte med en tak til alle, der med en aktiv indsats er med til at gøre Middelfart Kommune til en kommune præget af et stærkt og vedkommende fællesskab. Tak til jer alle. Ja, og så gennem mere end 30 år, så har Strib Skole markeret sig som en skole med en utrolig flot musikliv. Ikke mindst skolens kor har markeret sig flot, og hvert år er det koret og byer gæsterne velkommen til Strib Vinterfestival. Så glæder jeg til at høre koret synge under ledelse af Lise Larsen og Birgit Brandgaard. Så nu vil I synge to sange, og det er ikke fordi, at jeg ikke vil høre jer. Men nu om halvanden minut skal jeg live på i TV2 Fyn, for jeg er interesseret i at hylde de 173 medaljetager og de 14.404. der dyrker idræt i Middelfart Kommune. Så jeg er tilbage lige om lidt. Nye kor til længe. Årets ungdomstalent. Der er kun en, der er nomineret, så jeg kan starte med at kalde ham herop. Christian Bøjsen, Middelfart Stingers. Er Andreas Olling. Hvor bor du? Hvor sidder du og kigger nu? I et lille hus på landet, eller sejler du på vandet? Hvor er du på i bunden går, hvor der er et grisehøn, som får, eller tæt nu, hvor de går? I et lille hund sammen med mange mennesker i et kollektiv, eller bor du i en lejlighed, der ligger midt i byen? Bor du i en cirkusvogn, fordi din far er
for glat. Så det os, der fælder træerne, og stopper har pik, så hun kan få en klat. Let's go for some coke. Vi står sammen.